er fredag, motherfucker! Hold os samlet! Er I klar? I vi rum et sted, arbejder en flok, kurerer skoleværing og humør, det er tip-top. Men hvem er disse mennesker? Lyt nu med, for du skal høre om det mest fantastiske sted. En leder, der er elsket for altid grejer, det vil helt sikkert også imponere dig. Og i ledertasken findes ting, der er store og små, både øl og tamponer for hurtigt ben at gå på. Men nok om det, ingen kan være på toppen non-stop, derfor gør hele holdet et pitstop. Vi er bare, holdet det er samlet til et virvar på virvar, og du ved at det går ned på din radar. Vi er bare, alle de er altid klar. Ja, der er ingen stress, skolelæring må vente, det er der fest. Men hvem er disse mennesker med 1000 talenter? Det er gode psykologer og konsulenter. Og disse champs, hør hvad de kan. De er de sejste i CFS-land, for de smiler til kage og så sparker til problemer. For de ved udmærket godt hvad de skal se når de skal tale om de ting der gør dem gode. Og der er indhold nok til en dag eller to, for med planer, med råd og en altid klar strategi viser holdet i vi rum at de virkelig kan magi. Ingen kan være på toppen non-stop, derfor gør hele holdet et pitstop. Vi er bare, holdet det er samlet til et virvar på virvar, og du ved at det går ned på din radar. Vi er bare, alle de er altid klar. Ja, der er ingen stress, skoleværing må vente, det er der fest. Et kongehold, hvor der videos til alle, for denne flok kan ikke sidde stille. Fra glade togture, fra arbejde til fest, i vi rum er holdet bare simpelthen bedst. Men nok om det, ingen kan være på toppen non-stop, derfor gør hele holdet et pitstop. Vi er bare, holdet det er samlet til et virvar.